Jeg har valgt at bo i en andelsbolig, fordi det simpelthen er billigere. Jeg havde på det tidspunkt, da jeg den en kæreste, og vi skulle ud og lede efter en treværelseslejlighed. Så vi besluttede os for at købe en andelslejlighed, og vi kunne faktisk spare omkring 1000-2000 i måneden med de samme kvadratmeter. Derudover så betaler man jo penge ind til sig selv på sit lån, eller betaler af på sit lån. Så, så man sparer jo en masse penge op, i stedet for at bare at smide dem væk på husleje.